Ja, men det er jo det. How to fuck people up. Du skal bare få dem til at køre ind i siden på dig, fordi så gør det ikke noget med dig. Ja. Jeg skal bare lade mig. Kom. Ja. Men næste gang så får du det. Du må have en god dag, Mike. Og Victor, du skal også lige have dit kørekort tilbage her. Og derfor har jeg ikke lige brug for noget på min CV lige nu, og jeg har kørt væk fra en kæmpe bøffel. Eller ikke en bøffel, det hedder en kæmpe elg. Så Jamen det er i orden, vi mødes jeg der synes, til jeg har min undskyldning 161. på plads. 161 inde igennem byen derovre. I begyndelsen af byen. Den kan ikke køre så hurtigt her. Jo, det kan den godt. Sådan en har vi siddet i politiet. Det kan den godt køre så hurtigt. Og ved du, hvad det betyder? Det betyder, at der er en kæmpe elg ude i skoven, der venter på mig. Det betyder faktisk, at du får en bøde på 20.000. Det har jeg ikke råd til her. Det kan vi ikke. Det er vi lige nødt til at stoppe. Jamen du får 3 point til Nå, at prøv betale. her. Nå, nu skal vi lige snakke om det først, ikke? Hør her. Hvad hedder du her? Jeg hedder Adam. Adam. Det her, det er Orlandos Taxa Service. Kan du se de 2 taxier, der her holder derovre? Ja. Kan du se de her 2, ikke? Det var arbejdsløse mænd for et par timer siden. Kan du se dem nu? Nu er de stylet op, og de er ude på gaden og laver lovlige ting. Hvordan har du det med det her? Jamen det er også, det har jeg faktisk ikke så godt med. Men, Det har du ikke så godt med? Det skal ikke stoppe mig for at give dig en bøde. Du har det ikke så godt med, at de har fået job? Er det det, du står og siger op i ansigtet på mig lige nu? Nej, jeg har det ikke så godt med, at de var hjemløse. Men det, Nej. Nå, det du har skal 3 jeg fortælle dig. til at betale bøde. Jeg kan betale dem til, at de ikke er hjemløse mere, fordi de har fået deres job, ikke? Ja, jeg behøver ikke høre flere Og jeg historier. gør godt for det her offentlige samråd, vi har i den her verden. Der gør jeg godt. Prøv at se.
De andre, de går bare og laver piller og vitaminpiller, hvad ved jeg, til at få det lidt bedre. God fornemmelse i kroppen. Den går ikke hjemme hos mig. Jeg hjælper andre mennesker, så de ikke skal sidde på gaden og have lidt dårligt og have ondt i halsen og sådan noget. Og så kommer der lige pludselig en elg, og så er det og så er jeg nødt til at køre lidt hurtigt, det kan du godt se, ikke? Og så ved jeg simpelthen ikke, hvorfor min bøde skal være så høj, når jeg hjælper 2 mennesker, og I ikke får skat for dem. Jeg synes, vi skal have mere til... Jeg vil godt betale bøden. Jamen, så må du give ham pengene. Det er ham, der skal skrive under. Du står faktisk til at både miste din taxa og miste dit kørekort. Hvad? Jamen, Jeg betaler. Du kan faktisk miste dit job, men jeg er Nu går sød, det hurtigt. hvis du Nu skal jeg betaler den betale, jeg bøde. skriver under, så lige så hurtigt jeg kan, så heldig komme. Det gik hurtigt. Sådan der. Er du glad nu, eller hvad? Det var godt. Så kør videre, jeg har så kan du skaffet beholde masser af dit job job. og Du har gjort min dit dag kørekort. dårligere. Ja, du har gjort min dag dårligere. Det Det vil er jeg jo. gerne indrømme. han gør alle steder dårligere. Han er betjent. Nå, have en god dag. Det er lige med. Arbejde. Hvis jeg havde givet en fuckfinger lige nu, uden at få en bøde, så havde jeg helt klart gjort det. Det undskylder jeg for, drenge. Det er jeg ked af. Nogen der ejer den her taxa, jeg kunne godt bruge en taxa i den. Jeg har faktisk den derovre. Kan du komme ud til lufthavnen? Jo, det kan han. Hvem vil du have? En af de 2 derovre. De er nye på Jeg er den. lidt ligeglad. Nej, men det er en af de 2. Okay, Victor, du tager den. Ham over til højre der. Ham der. Ja, okay. Du følger bare med ham, og så fortæller han dig en pris, der er meget, meget, meget fair. Værsgo, have en god dag. Tusind flot tak. Hvad? Så er det reklameskilt der. Ja. 5.000. Det er satme flot. Ja, 2.000, 3.000. Husk Hallo dude, hold kæft, hvor er du genial. Nå, mange tak i lige måde. Du er lækker. I lige måde. Det har vi sagt. Du er lækker. Ja, det er du fandme også med den, Ej, det er seriøst genialt fundet på det. dig med den hat der. Hat, det er en turban. Ja, det var også det, jeg kaldte det. Ja. Det var også det. Jamen, jeg hørte bare forkert. Jeg har høreapparat. Det er mig. Det er min fejl. Det er flot Den med kan tøj du på. ikke have. Desværre, den kan du ikke have, den her. Det er kun hvis du er taxichauffør, du kan have den her. Hvorfor må du have væske på, hva'? Det er fordi, Det er at fordi- vi har men sådan nogle kan du ikke farlige se- mennesker. Det Vores er, biler. vi er taxichauffør, kan du ikke se det? Der Hvor meget var den der bøde, den lød på? Jeg skal nok betale noget. Nej, du skal ikke betale. Jamen, så var den Hvad på skete der med vores $100. jobsamtale? Ja, du er død. Du lagde Skæld dig til bare mig. ned på jorden, og så sov Kunne du jeg også bare. ikke- Altså, hvad er det? Jamen, Hvor det var respektløst fordi, er jeg det? røg ind i væggen. Ej, røg ind i væggen. Det er da et dårligt undskyldning, for at du ikke gider tale med mig. Vil du gerne, eller hvad? Vil du gerne Ja. tale med mig? Ja. Nå, Mike, så hopper vi lige ind i bilen, og så snakker vi lige med ham. Ja. Så hopper du bare ind, Kasper. Ikke? Det er godt, Jamen, med jeg har min egen bil. Skal jeg tage min egen bil, eller? Nej, det behøver du ikke. Vi gør det bare i en. Vi gør det bare hurtigt. Det er sikkert nok, at det er. Ja. Det er Hvorfor har du en meget maske sikkert. på? Det kan ikke være mere sikkert. Jonas. Ha' en god dag her. Nå, Kasper, velkommen. Hvad er den her bil, der er vej? Fucking fed bil. Fed bil. Tak, lige måde. Jeg troede det var politiet, der var herude. Så er bare dig i en fed bil. Hvad skal du? Jeg troede det var politiet, der var derude, men så var bare dig i en fed bil. Den er fucking skøjet offroad. Ja, okay. Jeg købte sådan en BMW der først, så tænkte jeg, at han var vildere. Det var den så slet ikke. Ja, okay. Jeg har lige købt, eller jeg har lige lånt penge af en til at købe den her. Ja, den ligger den der. Og så ligesom da at jeg skulle til at købe den, så blev jeg bare rød af Mike Hunter og Victor der. Og så blev jeg nødt til at låne nye penge af ham for at kunne købe en ny. Men Sur, så mod fra. ja, der er ikke andet for. Jeg skylder 600.000 nu. For helvede. Fordi jeg skulle købe den her 2 gange åbenbart, fordi der Mike Hunter havde rød mig første gang. Top light. Ja. Heller ligger frem. Det er lige meget.